Skulle du mettre to ingredienser til... Et sandwich krem. Kommer det derfor til å være med meget godt til at være nu? Nå med godt berikot med mig. Ah, ok. Sådan er pizza, søs, god flex. Så kan jeg nå da i dag? En kod dog. En kod dog, ja da. Jeg mets en dollar. Jeg vil da nu mélange. Jeg mets en bâtisse, jeg mets en bâtisse, jo. Mais quand j'ai des sandwichs, quand j'ai des gilets, elle a des chocolat. Après, je vais te mettre les 15 minutes de fusillé. Je vais aller partir dans le four un coup. On va te dire? Mettez. Correct. Tu as encore une côte d'eau? Non, celle-là.